liste, hvor du skriver om din anbefaling. Mm-hmm. Er det for mig? Assad har siden 2013 arbejdet for mig på Lille Ko. Han har udført arbejdet som forventet. 5 år og gar. Var det det bedste, du kunne finde på at sige? Er du okay med, at jeg tager væk, mand? Ja. I kolleger på en politistation. Kolleger på en politistation? Er det det, vi er?